Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der spiller vi Minecraft igen. Men i dag der skal vi lave en top 5 texture packs. Min top 5 texture packs. Vi starter ud med nummer 5. Det er den her. Jeg ved ikke hvad den hedder, jeg skal lige. Den hedder Nibula. Ja. Niblumblingle. Så kom. Så kom. Så kom. Det jeg elsker ved den her texture pack, det er sværene. Og diamondsne, de ser så seje ud. Jamen! Au. Og bloksene, de er bare clean. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide. Det er bloksene, de er clean. Så alting ved den her texture pack, den sej. Og hjerterne og hungerbarn. Og hvad hedder det? Sengene. Det hele er bare sejt ved den her pack. De her diamonds her, de er så nice. Jeg ved ikke om jeg kan flække ham her. Jeg kan. Jeg tror godt jeg kan. Jeg tror ikke så chancen at gå ned. Vi går videre. Ja, jeg fik der seng. Hvor skal de hen? Hvor skal han hen? Jeg ved det ikke. Han har ikke så meget HP. Dø! Simon, hjælp! Simon, hjælp! Nå. Nej! De kommer big time. Geronimo! Jeg faldt ned døde. Fuck. De tryharder dem her. Yeah, boy! Yep! Boy. Marianne. De kunne godt lige sætte et advarselsskilt op. Et advarselsskilt op. Flæk dem, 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 flæk dem. Nej, lad det holde. Lad lige være. Nej! Push dem! Er det for du... Chapinja! Madesha mamada! Kumbelingla! Kumbelingla! For helvede, jeg faldt ned! For helvede! Lad nu være, mongolhoveder! Fuck nu af. Simon, du skal lige have diamond armor. Golden, diamond. Hvad end man kalder det. Jeg har diamond. Har du diamond armor? Nå. Jeg har en skud en gang, så. Hvad laver han der? Ja, så kører man sgu. Ah! Ikke alligevel. Jeg prøver bare at køre med nogle blocks. Hvor er de? Jump boost. Hvor er de? Jeg ved ikke. Hvor fanden er de hen? Det var det. Jeg ved ikke, lad mig være.
Jo. Altså, hvor fanden er de hen? Det er damage. Miau. Du. Altså, hvad fanden? Kan man ikke få en player tracker egentlig? Simon, ved du om man Jo. kan få en player tracker? Ja, det kan man godt. Jeg køber en player tracker. Koster den ikke guld eller sådan noget? En koster emeralder. Og hvor meget koster den? 6 emeralder. Jeg tror kun jeg har 5. Eller så er det 7. Ja, jeg har 7. Og man respawner med den, ikke også? Det tror jeg ikke. Den koster 8. Har du ikke en emerald? Jim, har du ikke lige en emerald? Nej. Jamen, så skal jeg tilbage. Ej, jeg har 8 nu. Den. Jeg kan ikke se noget for det der. Nej. Det var ubehageligt. Det var virkelig ubehageligt. Køb, tag 2 Til hvad? til potions. Jeg har 7 tilbage. For helvede, jeg mangler en igen. Jeg skal bruge alt det her på et eller andet. Så vi har lige fået et eller andet. Tag alle dine ting. Hvad kan jeg bruge 7 emeralder til? 7 emeralder. Sådan, jeg kan lige købe en enderpearl. Jeg har en enderpearl. Jeg tror, jeg køber en slapper. Køb en slapper. Nok begge et stik. Køb et eller andet. Det er en slapper. Køb en slapper. Lige 5. Dit Kom, Simon, vi skal ind på midten. Kom. altså blocks der. Kommer. Jeg har 3 fireballs. Jeg har en fireball. Uden at falde ned. Det bedste var inde på midten. Kom, Simon, vi laver sådan en lille base. Hvor de ikke kan komme ind. Så I bare købe obsidian, så de ikke kan komme ind. Ni emeralder. Jeg har ikke særlig mange blocks. Som har du mange blocks? Ja. Kan du så ikke lige lave sådan en ting? Eller du kan også bare give mig dem. Var det alle dine blocks? Nej. Okay. 2 stacks nu. Ja, det har jeg godt nok ikke. Har du den der player tracker? Nej, det har jeg ikke. Hvor er de? Jeg ved det ikke. Kom ind. Kom herind. Det er der i midten. Så må de blive derude og dø. Simon, kom nu herind. Jamen, jeg køber lige noget. Jamen, du dør. Nej. Jo. Jo. Ja, jeg kan se dem, de er oppe på toppen. Jeg kommer. Og på toppen af hvad? Det her?
De er lige kommet ned. Au! Der Ja! er dem. I har masser. Jeg Gå fanger. nu væk! Nej! Nej, jeg er død! Væk med så! Ja! Flæk ham! Nå. Jeg vil gerne lige vide, hvordan du kommer tilbage. Hvad så? Au! Nej, ikke mere! Hvor mange har du? Hvad? Potions. Ikke flere. Har du købt potions? Ja. Okay. Så spis en gabble, og så drik nogle potions, og så interpol over. Du lander på en blok. Jeg puncher ham ned. Ej. Ah! Nå. Det her, det er min nummer 4 pack. Den her. Jeg skal lige se, hvad den hedder. Den hedder Deep Sky V2. Sværene, de ser jo meget seje ud. Derfor jeg godt kan lide den. Og aimet, det er også meget dejligt. Men blokkene, de kunne godt have været den der anden ting. Ting. De der glatte nogen. Hvad fanden? Nye masser. Anti-knockback. Simon, kom, vi skal overflække dem her. Hvordan? Lille lortehacker. Lille lortehacker. Det kan man ikke, det der. Hvis jeg ikke kan slå dig, så kan du heller ikke slå mig. Jeg skal lige tænke over, hvad jeg gjorde. Og se munden, den er dejlig. Down. Ej, legback. Det er så godt. Nej, jeg bliver one-shottet. Simon! Det er den lille lort. Jeg faldt ud over. Giv mig nu de der blocks. Tak. Jeg siger bare sådan. Du sidder bare der. Ej, din lille... Klam en. Din klam en. Au. Jeg synes, du flækker dem lige. Det er godt. Au. Med dig. Skulle man gå efter dem begge? Ja, han hacker. Big time hack. Der bliver jeg så lige lidt scammet. Au, for helvede. Gå nu væk. Altså, hvad fanden? Nu tryharder jeg.
tryharder jeg dem. Klar alle sammen. Prøv at se. Nu, se, det er tryhard. Så man kan også den her på en... Og lade være med at dø, så er det tryhard. Det kan jeg, så jeg er tryharder. Tror jeg. Nu har jeg også sharpness, så nu er jeg endnu mere tryharder. Nemt. Jamen, der er kun et hold ud over os allerede. Er det? Det er da easy win, hvis vi vinder. Hvis vi vinder. Hvor er de herovre? De er ved siden af grå. Skal jeg koppe helt derhen? Jeg tager så meget fall damage. Der er det, du kommer bare her. Jeg er med dig. Ja. Er det bare mig, eller de her rimelig skrald? Ej, det hjælper ikke. Ej, det hjælper ikke. Det er virkelig skrald. Tror jeg, i hvert fald. Det er i hvert fald det, jeg kan se lige nu. Prøv at se mig, du kan ikke flække mig. Au, du kan så. Eller au, du kan så. Ja, au, du kan så. Se, hvor... Jeg har hjulpet dem. Jamen, det er godt. Smid ham. Bang. Det her, det er min nummer 3 texture pack. Armoret ser nice ud. Sværene, de er også meget seje. Jeg kan godt lide sådan nogle tynde svær, eller sådan nogle korte svær. Så præcis det samme som de andre. Det ved jeg ikke. Og bloksene, de er dejlige. Det er ikke dejligt at falde ned og dø på den måde. Ingots, de ser nice ud. Det skal man jo sige. Ellers kan man jo ikke lide den her texture pack. Så hvorfor har jeg den så? Hvis jeg ikke kan lide det. Jeg ved det ikke. Boing, boing. Bo boing, boing. Bo boing, boing. Bo boing. Nej, nej. Nej, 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 nej. Tak for boost. Njom. Njom. No, no. No, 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 no. Han føler sig skamet. Nå, det var nu mig, der føler mig skamet. Så må lige mig tryhard der. Jeg bliver sådan lidt skamet her, fordi alle andre end mig er 2. Han bliver mobbet. Han bliver bullied. Hvad vil du nu gøre? Du bliver bullied. Ikke. Ej. Ej. Nej.
Hvorfor kan jeg ikke få lov til at sætte min TNT? Min TNT! Hvad fanden? Så ben jeg. Nå. En smagdæk her? Nej, godt. Nej, jeg kom til at købe 2 shiftelses potions. Godt nok ikke meningen. Nej! Det er ikke særlig sikkert, det her. Jeg er ligeglad med. Jeg skal bare dræbe deres seng. Hvad er det der? Det er clay. Ja tak. Ja tak. Lav lige gameplay. Det gør de også. Det var da ubehageligt. Hvorfor lægger de bare min seng på den måde her? Men jeg flækker også deres seng. Get fedt da. Jeg skal ind og flække ham her på midten. Hvor er han? Han er der. Jeg ser ham. Nej, det er hvid. Nå. Han kan også flække i stedet for. Han troede, han kunne. Så laver vi bare der kombo-værkningen på ham. Det skader kun mig selv. Ja, boy! Skal lige. Sådan. Det var så lidt hvid. Hvor er hvid seng? Den er der. Jeg skal ikke over til hvid. Jeg gemmer mig her, indtil de kommer. Jamen da! Let's go. Lad lige være med at dø mig. Lad lige være med at dø mig. Nu drikker vi lige nogle potions her. Han kan ikke dø mig. Han kan ikke dø mig. Han dør mig ikke. Han dør mig ikke. En dør! Lad være med at dø mig. Lad være med at dø mig. Ja! En dø dig selv. En dør dig selv. Bølle. Det her, det er min nummer 2 texture pack. Min nummer 2 favorit texture pack. Sværene, dem elsker jeg. De er så dejlige. Og bloksene, de er også bare så dejlige. Prøv at se dem her. Prøv at se dem. De er dejlige. Og HP. De blå. Det var min yndlingsfarve. Så det er dejligt. Og hungerbarn. Den er hvid. Ja, den er hvid. Det er den bare. Den er bare hvid. Og jeg overgår ikke til at smadre det her. Det tager så lang tid. Sådan.
Har han noget her? Det kan jeg ikke se. For han dør. Jeg skal bare flække ham. Jeg skader det ikke noget. Det er altid fedt, når man ved det. Har jeg overhovedet protection eller armor? Det ved jeg ikke. Tror jeg ikke. Easy. Får lige en combo på ham. Hende. Jeg ved det ikke. Jeg skal have noget armor her. Hehe. Det var også lidt pink. Ned med dig! Ned med dig! Hvad fanden rød? Jeg er rød. Lad være, jeg skal købe ting først. Så må du komme. Du kommer lige om lidt. Nu må du komme. Du går lige den vej rundt om. Jeg er bushcamper. Ej, du skal ikke lige have sådan noget godt loot. Du skal ikke have sådan noget godt loot, bliver der sagt. Ikke sådan noget godt loot der. Dum dig. Han har 100 pæn fireball, ham her. Jamen da! Nej! Nej! Nej, nu dør han. Nu gider jeg ham ikke mere. Nu dør han. Og så er det bare mig, der dør instant igen. Au, for helvede. Din... Little tryharder. Ja, 9 meter. Hvor fat da. Det er det, der sker, når man er AFK. Den dumme mid. Mid med dig. Nu skal jeg mide dig. Au. Skal lige have noget godt loot først. Så det er godt loot. Han har sikkert obsidian rundt om hans seng eller sådan noget. Hvor er hans ø overhovedet henne? Jeg har den her. Jeg har den. Se. Professionel. Prof. Så prof. Hans ø, den må være herovre. Men det er den også. Det var herovre, han blev ved med at dræbe mig. Eller... Han dræbte mig første gang. Åh! Sapinja! Blam blam blam. Hamanema. Sapinja! Kommer det gå? He. For helvede. Jeg skal have en pickaxe. Ja, jeg låner lige din ø. Er det okay? Er det... Altså, hvad fanden? Er det ikke hans ø? Hvad er så hans ø? Nu brugte jeg min TNT på ingenting.
Så er det her hans ø. Lille scammer mig bare. Nå, det her var hans ø, ja. Nej. Ja. Nej. Nej. Det her, det er min nummer 1 texture pack. Ja, den kender jeg godt. Det er den, jeg spiller med normalt. Fordi jeg kan bare godt lide det der lille svær. Det er så dejligt, og så er der den der spids ende. Det gør det mere dejligt. Bloksene, de er ikke så dejlige. Men det er lige meget. Bare der er dejligt svær. Og nu flækker vi ham, og han har ikke dækket sin ting endnu. Det er godt. Det er et mirakel. En, der slet ikke fatter noget. Det er mit mirakel. Det er et middelrettel. Han er FK, det er derfor. Nej, du tog mine ting. Det lader være. Pink, du skal gå væk fra din ø. Jeg skal have din ø. Det er min nu. Jeg kommer og stjæler den. Hvad laver du? Hvad laver du? Du dræber mig. Du dræber mig ikke alligevel. Okay, han døde simpelthen af fall damage. Du kan ikke se mig. Au. Jo, du kan. Lad være. Nej, dø nu. Du er genglunkla. Der er mig og grøn, der har seng. Jeg kan mærke, at vi kommer i den største fight igen. Nu får jeg ikke lige fireball. Piu, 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 piu. Jeg ved godt, de har professionelle soundeffekter. Hvis det er det hedder. Professionel! Hvad fanden? Grøn. Jeg skal have nogle flere blocks. Skal vi se. Er han her? Nej. Jeg skal have nogle flere blocks med. Sådan. Jeg kan aldrig få nok for mange blocks. Aldrig. Okay, det er kun mig og grå. Han er lige her grå. Okay. Easy. Jeg runder den her video af for nu. Men hvis I gerne vil se mere af sådan noget her texture pack ting, halløj, så skal I huske at like og subscribe. Så ses vi bare i næste video. Hej hej.